Hej og velkommen til den her video. I dag så skal vi unbox noget eBay-ting. Der er to pakker her, som jeg har fået i dag. Ja, vi har pakken her. Jeg åbner den lige. Og jeg har egentlig... Den her, der ved jeg godt, hvad der er inde i, men det finder jeg ud af. Og der har jeg ingen idé om, hvad der er inde i. Men ja. Jeg skal lige sætte fokus. Der skal ingenting. Jeg sætter lige på manuelt. Hold da, og... Fokus. Det er simpelthen fokus. Ja, den ligger der fint. Det er et fokus, eller... God. Det er et stik, som du sætter ind i dit kamera. Mit tilfælde et spiderflex. Og stikker du den ind der, og så har du her til dine høretelefoner. Og så kan du høre, hvad der sker. Ja. Og det vil jeg se, om det enten virker, eller om det bare er spild af penge. Men det kostede 6 kroner eller sådan noget i stil, så... Så meget er det heller ikke værd. Og så har jeg noget her, som jeg ikke ved, hvad er. Og altså, jeg vil bare lige sige, hvis I er misundelige på mig, at jeg må handle på eBay, I må, eller sådan noget i den stil, så bare lad være med at se mine videoer. Eller de her i hvert fald. Fordi at, altså, ja. Jeg synes, det går sjovt at se, for jeg inden I køber noget, sådan ligesom, hvad I får med, eller sådan noget i den stil. Ja, men ellers så ved jeg ikke rigtig, hvorfor jeg laver det her. Jeg tror bare, det er mest fordi, at... At... Lige stille fokus tæt på, så kan I komme til at se det sådan der. Jeg har lige en saks her. Eller en... Nej! Slet ikke en saks. Nej, nå. Hvad sker der? Hvad sker der? Hvordan kan det være sådan der? Det var godt. Og det er... Yay! Ej, det var godt. Det er fordi, at... Okay, det var faktisk dejligt, at jeg fik den nu... Okay, det ser ud, som det skal gøre. Det er sådan en tingest til GoPro. Den der du åbner med, når du har GoPro nede der vand til det hus. Så den her, den kender I sikkert nok. Men min, den er så desværre flækket. Jeg ved ikke hvorfor, men den er bare flækket sådan midt over her. Den er også plastik. Det er faktisk i metal, det her. Og min mor, og det er et eller andet metal, jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Og det er sådan, som hvis skulle bøje lidt. Det kan det her ikke. Det var min mor lidt bange for, nemlig. Tornado blev hurtigt fedtet. Nå. Men i hvert fald, det var fedt, fordi den var flækket over her. Men i hvert fald, det var ret fedt. Hvordan her, fordi at ellers så kunne jeg ikke have den under vand og sådan noget, fordi den var flækket jo. Så kunne den risikere at åbne under vand og sådan noget. Så. Ja, det var alt for den her video, så vi ses. Hej hej.